Den formodede gerningsmand i sagen om et væbnet røveri mod Rema 1000 i Tranbjerg er blevet fængslet. Og så er salget af økologiske grøntsager skudt helt i vejret. Det og meget mere i aftenens udgave af Hvad sker der? Men først et par valghistorier med vores valgekspert Jesper Simo. Ja, tak skal du have, Anders. Nu skal det handle om de personlige stemmetal. De blev i går talt op på Aarhus Rådhus, og det skulle vise sig at blive lidt af en gyser for to socialdemokratiske kandidater. Jamen, så hvad har hun fået her i Aarhus? Det er jo det, der afgør det. Det er meget, meget snævert. Det blev meget snævert for to aarhusianske folketingskandidater, da fintællingen af de personlige stemmer blev offentliggjort på Rådhuset onsdag aften. I det røde hjørne står folketingsmedlemmet Hussein Arak, og i det andet røde hjørne står Anne-Marie Melgaard, der også er folketingsmedlem. Begge kandidater har deres mandat i Folketinget på spil. De kæmper om den sidste af 7 socialdemokratiske pladser i Østjyllands storkreds. Spændingen blev først udløst en time senere end planlagt, da fintællingen trak ud. Velkommen til Aarhus Rådhus. Jeg beklager, at vi har skulle bruge lidt ekstra tid på at få alle tal parat. Jeg ved af egen erfaring, hvor mange sommerfugle der er i maven. Og sommerfuglene fik lov at flagre lidt endnu, indtil kandidaterne fik det præcise stemmetal. Nummer 7, Anne-Marie Melgaard fra Socialdemokraterne med 3.053 personlige stemmer. Hussein Arak, 1.195. Det tal betyder, at Hussein Arak ikke får forlænget sit mandat i Folketinget. Det er godt, jeg har en familie og arbejde, jeg kan komme tilbage. Folk har stemt, og vi ved godt, der er nogle ting, der er stemt ikke. Sådan er demokratiet også. Så jeg er glad for, nu er det overstået, nu skal jeg hjem til familien og slukke. Vi vender tilbage til Rådhuset og fintællingen om et øjeblik. Et af de helt store spørgsmål efter valget har været, om Anders Fogh Rasmussen skal samarbejde med Ny Alliance, nu da VKO-flertallet er intakt. Vi har taget på gaden for at spørge aarhusianerne om deres mening. Jeg håber da, at det går den anden modsatte retning, at det bliver bredere samarbejde nu, end det har været før. Så derfor bør han jo nok samarbejde med Ny Alliance. Jeg synes, det var meget ambivalent i deres snak frem og tilbage. Den ene, der er vildt i det ene, og den anden, der er vildt i det andet. Så jeg synes, det er svært at vide, hvad det egentlig vil. Og jeg tror ikke, at jeg tror, det bliver svært for både den ene og den anden, lige meget hvem der var kommet til magten, at der kunne arbejde sammen med dem. Jeg tror, det ville være nødvendigt. Også, nu ved vi ikke helt, hvordan Edmund Joensen fra Færøerne, han kommer til at forholde sig til de indrigspolitiske sager. Men jeg håber da på, at han vil holde sig ude af dansk indrigspolitik, sådan at det er nødvendigt at få Ny Alliance med. Statsministeren er endnu ikke kommet med en tidshorisont for en afklaring på et eventuelt samarbejde. Nu skal vi så tilbage til Rådhussalen for at se, hvordan det gik med folketingskandidat Anne-Marie Melgaard. For Anne-Marie Melgaard blev pinen trukket yderligere ud. Hun måtte vente på tallene for Randerskandidaten Maja Panduro. Det kan være alt lige fra 300 eller 100 til 300 stemmer. Hvad er du en? Åh, det er 500 stemmer så. Ja. Det er 450 stemmer. Sådan endelig hjemme. Tillykke med det. Tak skal du have. Hvordan har du nu? Ja, nu har jeg det selvfølgelig godt. Det har været nervepirrende, og jeg lige vil sige, ikke mindst de sidste halvanden time har været fuldstændig overskruet i forhold til, at det har været lidt frem og tilbage, og det har været stemmer udefra, der også har været afgørende, om jeg fik det mandat, som jeg selvfølgelig har kæmpet for nu her i 3 uger. Og så må vi jo så se, hvad kabalen siger. Men jeg vil da bestræbe mig på at bide mig fast i arbejdsmarkedspolitikken, i og med, at det er det, der står mit hjerte meget, meget nær. Og jeg vil kæmpe til stregen for at få det. Anne-Marie Melgaard blev valgt ind i Folketinget for 6. gang. Og her til sidst kan vi så prøve at tage et kig på de kandidater fra Aarhuskredsen, der følger Anne-Marie Melgaard ind i Folketinget. For Venstre blev Eivind Vesselbo genvalgt, mens folketingsmedlemmerne Ulrik Krag og Irene Simonsen røg ud. Byrådsmedlemmet Benjamin Simsek kom heller ikke ind. De radikale fik Morten Østergaard genvalgt, dog med en stor tilbagegang. Hos de konservative bevarede Tom Behnke og Henriette Kjær deres mandat. SF fik 3 mandater i Aarhuskredsen, Eigil Andersen, Jonas Dahl og Pernille Frahm. Hos Socialdemokratiet var den store stemmesluger endnu en gang Svend Auken. Også René Skau Bjørnsson kom ind i tinget. Anne-Marie Melgaard fik, som nævnt i indslaget, også genvalg. Hussein Arak kom, som vi så, ikke ind. Per Clausen fra Enhedslisten satte sig på partiets mandat i Østjyllands storkreds, og dermed ikke mere valg i denne her omgang. Nu, de øvrige nyheder. Værsgo, Anders. Ja, tak til Jesper Simo.
Et væbnet røveri rystede i går kunder og ansatte i Rema 1000 på Kirketorvet i Tranbjerg. Det er dagen derpå for et lille samfund. Tranbjerg er et par kilometer syd for Aarhus. Alt under tilsyneladende fred og idyl, men i går morges kl. 11 skete der et røveri herinde i Rema 1000 bag mig. Dennis Elgaard var på arbejde, da hans kvindelige kollega blev truet til at udlevere kassen. Klokken 10:30 i går formiddags, der kommer der en røver ind med en pistol og truer vores kassedame. Og han får så hele kassen med og løber afsted med den. Og kan så høre et lille skrig inden for butikken, og jeg skynder mig selvfølgelig ud. Men inden jeg når, selvom jeg løber herude, når jeg ikke kommer ud. Han er væk. Det går meget hurtigt. En kunde observerede, hvordan røveren iklædte sig elefanthue. Herefter ventede kunden på, at røveren igen kom ud af butikken. Da han så kom ud forbi ham igen på vej ud med kassetten, jamen der prøver han at værfte den ud af hånden på ham. Det lykkedes så ikke. Han er lige ved at tabe, men han løber så ud. Penge er jo ligegyldigt i sådan en situation. Det, om man er forsikret eller ej, ikke? Så det er jo småpenge i forhold til menneskeliv, så man skal passe på sig selv. Politiet fangede senere røveren ved hjælp af overvågningskameraer. Men kunderne er stadig berørte af situationen. Jeg ved en, der var herovre at handle nemlig. Det må være forfærdeligt faktisk for dem, der har været herinde på det tidspunkt. En 35-årig mand blev i dag fængslet i sagen. I mandens hjem fandt politiet en elefanthue og en pistol, som den formodede gerningsmand dog påstår skulle bruges til seksuelle rollespil. Salget af økologiske varer er i år steget med hele 25%. Det kan mærkes i butikkerne. Når danskerne fylder indkøbsvognen, betyder det lille røde ø mere og mere. I Kvickly i Åbyhøj har økologien fået sin helt egen afdeling. Kaffe og te, det står faktisk både ved kaffe og te ved de almindelige varianter også, og så herom, hvor det faktisk er dobbelt eksponeret for, at vi kan nå at følge med. Salget af økologiske varer er steget markant. Det er der en logisk forklaring på. Jamen, økologi er blevet meget mere tilgængelig for mange flere forbrugere i Danmark. Mange af de landsdækkende kæder har taget den brede sortiment ud, og når varerne kommer på hylden, så bliver de også solgt. Faktisk tidligere der gik der ikke frygtelig meget af sådan noget, men altså øl i økologisk også, er der begyndt at komme mange forskellige varianter af også, og sådan noget, det går der også meget af. Men hvem er det, der tømmer Kviklis hylder for økologiske varer? Har du nogle økologiske varer i din kurv i dag? Ja, det har jeg. Hvad har du købt? Jeg har købt kiks og sådan nogle småkager og chips og æbler. Hvordan kan det være, at du køber økologisk? Det gør jeg, fordi jeg tænker på mine børn, forholdsvis. Også på mig selv, men mest på mine børn. Har du noget økologisk i din kurv i dag? Ja, det har jeg. Jeg har købt noget babymad. Hvordan kan det være, at du køber økologi? Jamen altså, jeg har 3 børn, så det synes jeg er vigtigt, at de får noget sundt mad. Og mig selv også, selvfølgelig. Jeg synes, det er træls, at man puller de der giftstoffer i maden. Hvis jeg synes, at det er prisen værd, altså. De kan godt være for dyre, men jeg foretrækker økologisk. Det store udbud af økologiske varer er dog ikke ensbetydende med, at priserne vil falde. Det koster mere at producere økologisk. Man kan ikke proppe flere svin ind i stallen, de skal have god plads. Man kan ikke presse jorden mere, end det kan holde til. Så det vil være nogle mere udgifter og en lidt mindre udbytte ud for produktionen, der gør, at prisen er lidt højere. Målet er, at salget af økologiske varer skal stige med 50% inden 2010. Allerede nu er Danmark det land i EU, der sælger flest økologiske varer.